Nu vil jeg gerne vise et rigtig godt korttræk. Og det handler om, at kortet det teleporterer sig. Hvis du er her, så teleporterer det sig der. Okay. Først og fremmest så vil jeg gerne lige blande, så I ikke tror, jeg snyder. Og jeg er ikke så god til at blande, bare så I ved det. Og lige sidste gang er den her. Ja. Okay. Okay. Så tager jeg lige et kort. Jeg tager lige for F. Det kan I sgu ikke. Okay. I har taget det kort. Okay. Og lægger det ned. Så gør jeg lige sådan her. Og lægger kortet dernede. Bang. Okay. Er det et kort? Er det? Nope. Det er det ikke. Det er en 7'er. Er det jeres kort? Nope. Det er en 2'er. Så ligger jeres kort hernede. Så vi blander lige det. Så I tror jeg snyder. Okay, var det skåret? Nope. Var det skåret? Nope. Nu lægger jeres kort i bunken, så teleporterer jeres kort hernede, okay? Okay. Så spørger jeg så. Er det kort? Nope. Så blander vi lige lidt. Okay. Var det så skåret? Nope, så lægger vi det til side. Var det skåret? Nope, så lægger vi det til side. Var det skåret? Nope, så lægger vi det til side. Så holder du så det her kort. Hasta la vista. Og det teleporterede sig rent faktisk. Det blev rigtig nier. Og det er sådan, man laver tryllekunst. Og nu vil jeg så lære jer tricket. Og det er faktisk et godt simpelt trick. Okay, først og fremmest så blander jeg lige og så blander jeg lige og siger til publikum, ja, jeg styrer sgu kraftedeme ikke, og blander, ikke? Og så gør du sådan der. Og så siger du så, at publikum skal tage et kort. Så har jeg taget en 3'er, okay? Så ligger du bare. Og du må ikke se kortet. Det er kun publikum. Og så tager du så de to første kort og lægger oppe. Og du må ikke se dem, men jeg skulle lige lave dem. Okay. Så tager du så siger du så, at de skal tage det kort, de har trækket op, og lægge det dernede. Så tager du så de her kort og lægger der. Okay. Så siger du så, at det er dit kort. Nope. Og så når det anden gang, du spørger, at det er dit kort, så går du sådan her. Er det dit kort? Nej, ikke? Så siger de nej. Så går du sådan her. Og så, jeg viser lige fra den her vinkel, fordi det bliver lidt svært. Så tager du så tommelfingeren ned, så kommer publikumskort. Så tager du i stedet for det og lægger der. Så tror du, det teleporterer sig. Så siger du så, kortet ligger hernede, ja. Du blander lige så, så siger du så, at kortet her ligger hernede. Så siger du så til publikum, spørger du, om publikum vil blande, eller om du skal blande. Så spørger du så igen, er det et kort? Nope, det var en 4. Er det et kort? Nope, det var en joker. Og joker de tæller også bare med. Lad os bare sige det, for det er lige meget. Okay. Så går du så sådan her. Okay. Det var bare noget, jeg sagde, det der, hvor du gjorde sådan der. Det skulle du bare glemme. Okay, så siger du så, er det dit kort? Nope. Så gør du sådan der. Jeg viser lige fra den her vinkel igen. Så tager du tommelfingeren ned, og det publikumskort. Så tager du det i stedet for, så siger du. Og så blander du lige lidt, fordi det er jo de bryster der, hvis det samme kort kommer igen. Okay, siger du, er det et kort? Nope. Er det det? Nope. Er det det? Nope.
Så går du så sådan her, og laver lige et eller andet, bare et eller andet. Hasta la vista, så kom kodet. Nå, med YouTube, vi ses i min næste video, så vil jeg lave i nogle af dem mønttræk og korttræk igen og alt muligt. Nå, men vi ses. Jeg håber, I sætter en grøn tommelfinger ned under videoen. Nå, men ses YouTube.